det er, vi er ude og filme en rismark her i Sarnområdet, hvor jeg bor i Udon-Tarni. Herfra, hvor jeg står, der er der rent faktisk kun 1,2 km over til Tarni Beach. Det ligger i den retning der, og det gør jo, at man kan, som jeg gør her, tage ud og kigge til bønderne og ser, lige at få en update på, hvad de render og laver lige nu. Og lige nu her, der vil jeg godt lige vise dig, hvad det er, de render og laver. Det er Malaga og Dambohung i Sarnfood. Det er lidt fra... Dammalagor. Det er lidt fra det isanske, hvad skal vi sige... garden. Hvad er det? Lavur. Det er oksefars og noget grøntsager, og så er der klisteris. Så er det drikkevarer. Lidt cola og sådan lidt. Mamurang, eller hvad det er? Mamurang, det er det? Pula Marie. Og så er der en lille scooter. Så det er det, de har i lyfthuset her til middag og skal spise. Så der er jo altid masser af søer herude i Sarnområdet, hvor bønderne de har deres rismarker. Og de er så fyldt op nu, kan jeg bare lige sige. Men den vand, der bare allerede er kommet, da de fyldt op. Nu lader jeg lige tage dronen, og så tager vi sgu en lille tur ud og ser området her. Ham traktoren derovre skal vi lige have et besøg på, så skal vi lige se rismarkerne her. Hvordan de egentlig ser ud, når dronen den fyrer henover lige over ristoppe højde. Lad os prøve at se en gang med dronen, hvordan det ser ud med traktoren og selve rismarkerne. Ja, her kommer vi så ud til en traktor, som er ved at fræse en rismark. Så man kan se, hvor dronen lige flyver der, der er det meget sådan kuperet terræn. Og der skal vi lige have en traktor indover, som vi ser her i billedet. Den kan lige snuppe de toppe, der er på jorden der, og så få lavet en pæn lige glat rismark. Det er det allerførste, der skal ske her, inden de begynder at plante det jord her. Så det er bare med at sætte traktoren i gang. Faktisk har man faste priser på traktorleje med chauffør. Altså det er jo sådan set en maskinstation. Det er jo mange, mange små maskinstationer, der er her i Sarnområdet. Førhen der brugte man jo kreatur, de her vandbøfler, eller køer. Vandbøflerne var de stærkeste. De kunne gå en hel dag, og der kunne de jo fræse helt op til 1-2 leg på en dag, så der var jo masser at lave for de her køer dengang. Så nu er det blevet lidt nemmere for bønderne med traktor, så det er blevet lidt nemmere og lidt bedre og ikke så hårdt arbejde at være i marken. Vi flyver lidt videre ud over terrænet her og ser området omkring Tarni Beach med alle de skønne rismarker. Man kan se, at der er kommet rimelig godt med vand i dette 2022 sæsons risdyrkning. Her prøver jeg at flyve lidt ind over en rismark, så du kan se en rismark, der har stået i en 14 dage, små 3 uger med ris, og så bliver de her 40-50 cm høje allerede. God vækst i ris i Thailand. Jeg vil jo mene, at Isaren har noget af det bedste natur, man overhovedet kan forestille sig. Natur på den måde, det er marker til dyrkning af ris og andre afgrøder, hvor at, markerne andre steder godt kan være meget større faktisk. Hvis man tager ned omkring Bangkok-området, der laver man jo meget større marker, men her i Isaren, der har man de her små trappe marker. Så skal vi lige have traktoren til at blive færdig med at fræse det her. Og så skal vi ud og sætte nogle af de ris, som der er blevet plantet forud. Det er det her tongar og dogar. Altså trække risene op og så ud og sætte dem i rismarken igen. En fantastisk skøn natur. Træer, marker, buske, planter, blomster, alt det hele går ind i en rigtig, rigtig skøn sæson nu her, regnsæsonen i Thailand, hvor man kan se, hvad der er af vækst her i Sarn, og det er et kæmpe, kæmpe flot område, kan jeg godt garantere for.
Ja, her har vi en rismark, der er rimelig ung faktisk. Den er nok ikke ret meget mere end en uge gammel. Og den rismark her, der kan man tydeligt se, at risen er lige blevet strøet. Ligesom vi strøer til en græsplæne hjemme i Danmark. Altså sådan strøer man risen ud på marken her. Og så hvis der sådan, de står alt for tæt nogle steder, så går man ud og justerer det bagefter. Men i starten, der risler man bare ris ud, og så lader man det komme op, og så tjekker man marken, og så får man justeret ind. Og det her, det er som sagt en rismark, der er meget ung. Som sagt, der er flere måder at lige lave en rismark på, som vi ser i billedet her. Den ene måde, det er, at du tager en rismark, der er vand i, den bliver fræst. Så tager man de små ris, altså man tager risene og smider ud på en mark, ligesom den her. Så lader man risstråene komme op, og så piller man hele pivtøjet op og sorterer det ud. Og så går man ud og sætter dem ud i de rismarker, der nu skal plantes til. Eller så tager du en rismark, der er vand i, den bliver pløjet, og så tager du og bare strøer ris ud. Du har risen i en kurv foran dig, og så går du bare og tager en håndfuld af gangen, og så strøer du ud. Det her var en karv. Der skal du ikke røre mere ved den. Men den anden, hvor du tager en danar, altså en lille rismark, og planter hele pisset til helt tæt, tager alle stråene op. Det her gar, de bunder af ris, du får, når du går ud og trækker dem op igen, det her gar. Og når du så siger, at jeg skal ud og dukke gar, så er det for at tage de der op, bunde dem, og så sætter man dem på den her lange bambuspind, og så går man ud i rismarken og sætter dem derude til nogen, der så kommer og tager dem og sætter dem ud. Og det er bokarv. Så det er også en anden måde at gøre det på. Så har de også en maskine, man kommer kornene ned i, og så kører du sådan en rulle rundt og sår derhen af. Det er tjejkørngav. Tjejkørngav, det vil sige, at man bruger en maskine til at sætte risene. Så der er tre forskellige måder her i Sarnum, hvor jeg bor, at lave de her pæne rismarker. Her igen finder jeg lige en rismark, der er ganske, ganske få dage gammel. Og den grønne farve, det har her, det er altså rigtig, rigtig flot, dejlig for øjnene. Og så hvis man går helt tæt på her, så kan man godt se, at de er helt unge. En helt ung rismark. Den er ikke engang en uge gammel, tror jeg ikke. Ser sådan her ud. Her i Isan, den østlige Thailand. Jeg nu tager lidt fra rismarken af og kører det længere hen. Ikke andet end 300-400 meter fra den rismark, vi lige kommer fra. Her har vi Huiluongfloden. Der er 375 eller 325, jeg tror det er 325 faktisk, kilometer lang. Starter op i Nong Bulambu, kommer ned igennem Udon Thani, går ud op i Nong Khai, ud i Mekongfloden. Der har vi en del af den her, og de er ved at lave nye kanter og nye sider. Jeg tager lige dronen, og så flyver vi lige en tur hen over det her og ser, hvordan det ser ud i dag. Ja, det har ikke regnet ret meget den sidste uge her. Så vejene, jeg står, kan jeg lige se, om jeg kan tage en runde her. Jeg kommer herfra, og du kan godt se, det er selvfølgelig sand og sådan noget, man skal også passe på. Det kan godt være blød, og der kan være vand i. Men det er til at køre på, så jeg kan holde her i skygge, og så smiger lige dronen afsted ud over det vand der. Her har vi sluseanlægget i Bandungbuer. Ikke andet end 1,8 km væk fra Tiny Beach i luftlinje. Et skønt, skønt sted at komme ud og inspektere en vandretur og ud og følge med i, når de renoverer siderne på Huiluongfloden her i Udon Thani. Også et skønt sted at komme ud og vandre lidt. Et flot og spændende sted.
Tak for i dag. Der er lige et lille klip tilbage, som kommer her omkring at lave brænde. Det er en bundemand, der har fået fældt noget træ, og det ligger så på jorden. Her i Saren, der er det meget normalt at lave kul til at lægge under gryder og potter og pander til ild. Og det kul, trækul, det laver man over i det lille hus der. Der tager man så alle de her store kogler og grene og hvad der er af træ her, som man kan få kul og lave til kulstykker til ens brænde. Jamen det laver man så inde i det lille hus her. Jeg laver et hul i jorden, dækker det til med ler, så du har en hule. Og i den hule der sørger du for, at ild og luft det passer til, at det ikke brænder af. Men det bliver ovnet sort, og når det så er færdigt, så tager man det ud, smider vand på, og tager det ud, og så kommer man det i sække. Og så har du det fineste kul til dit køkken her i Saren.